for at fortælle om, hvordan man kan lykkes med at få danskere til at køre i elbiler og overkomme de ret voldsomme mentale barrierer, der er for sådan en opgave, uden at bruge marketing. 750 millioner biler kører på landets eller på verdens gader i øjeblikket, og med den befolkningstilvækst, der sker i verden, og den merrigdom, vi opbygger hver evig eneste dag, flere og flere af os får råd til egentlig at have egen bil. Der er prognosen, at vi i løbet af de næste 30-40 år, der vil vi have 3 milliarder biler kørende på gaden. Det vil sige en firdobling i forhold til det niveau, som vi er i nu. Jeg synes, det var ganske udmærket. Der var sådan rimelig meget relevant information. Nogle ting vidste jeg, nogle ting vidste jeg ikke, og det er sådan en god blanding. Vi som advokater for seere, lytter og brugerne i DR, vi tager deres perspektiver med ind til vores programplanlæggere, programudviklere og kanalchefer. Vi rådgiver direktionen, vi rådgiver vores programbestillere, og vi rådgiver selvfølgelig også vores producenter og fortæller dem lidt om, hvad der rører sig i forhold til medie. Jeg synes, det var godt at få ny inspiration til, hvordan at man bruger de her data. Og jeg har fået en god snak med faktisk et par indlægsholderne. Og til de af der begyndt at se julekalenderen, så Ludvig Julemanden, den der kører på TV2, den er altså væsentligt foran Nissebanden i Grønland. Så jeg vil også se, jamen, følger I det sådan, som de fleste gør, eller er jeres børn helt normalt, eller skal I til at snakke med dem om, hvad det egentlig de bruger tid på? Så det var sådan lige et par meget korte highlights, hvordan ser det ud helt overordnet set. Jeg synes, at især Øresundsbroens præsentation var rigtig, rigtig spændende. Det med at lave behovssegmenteret kommunikation, det er altid meget interessant. Det var rigtig, rigtig flot eksekveret af Lars Boje. Det har jo været en fantastisk aften, meget berigende. Jeg har lært en masse nye ting. Julefrokost på kontoret, alle falder i, tra-la-la-la. Nu kender jeg godt Svansensinger-knæben i forvejen, og de er altid morsomme. Lars og Henrik fra kantinen, smørbrød, ristet grød, brændevin, knæpper på kopimaskiner, baller i det fri, halleluja. Petro Jens fra reception. De var gode. Lidt overraskende og en del under bæltestedet, men ret underholdende. Vi arbejder lidt på den anden side med det her marked og transaktioner. Vi arbejder med dem, der ejer de fysiske rum, hvor transaktionen skal ske. Men jeg synes, det var interessant, og jeg synes, at det med blip til sidst, det var et vældig interessant indsigt. Og vi fokuserer på at opsamle data omkring, hvordan folk de bevæger sig. Hvor de er henne, og hvor langt de bruger det. Og det gør vi ved at spore deres mobiltelefon. Jeg håber, I har hygget jer rigtig meget. Og tak for denne gang. Håber til jer til foråret igen, når vi holder næste fokus. Det har været rigtig spændende, synes jeg. Der har været rigtig mange gode indlæg. Jeg synes, det der er rigtig spændende ved det, det er, at man kun har de der 20 minutters indlæg. Det synes jeg er rigtig rart. I stedet for, at man skal sidde og høre en hel foredrag en hel time, så synes jeg, det er rigtig rart. Der er så meget skift imellem dem, og det breder sig over hele markedsføringsspektret, kan man sige. Jeg synes, det var rigtig spændende.